Vi er så her på Hillerød Torv, hvor vi spiller klodsmyrer. Og Jonas, hvorfor gør vi egentlig det? Jamen det gør vi for at prøve at sætte fokus på de besparelser og nedskæringer, som borgerlige regering gør. Og de besparelser og dårlige vilkår, du siger, regeringen er i gang med, hvad er det egentlig for nogen? Jamen det er rigtig mange. Det er alt fra, at man lægger en meget hård spændetrøje ud over kommunerne, til at man laver dyre trafik, og man skærer på meget af vores fælles. Man gør det, at man gør mere for det private frem for det fælles, og det gør, at vi får et mere splittet og mere opdelt samfund, og det bryder vi os ikke særlig meget om. Nu kan jeg se her på skilten, der hænger rundt omkring, og der står hele blå. Hvorfor har I lavet den her fatale stavefejl? Jamen, det er ikke en stavefejl, det er fuldt bevidst. Vi prøver at sende til mange om, at vi kan godt lide Hillerød, men vi kan ikke lide en blå udgave. Vi kan ikke lide en borgerlig udgave, som vi så vælger at kalde Hilleblå. Så det siger vi pænt nej tak til. Ja, det kan godt være, at vi skal vælge det. Så rød femmer. Jeg tror, vi har et problem lige her om lidt. Vi vandt! Ja, tillykke med det.